Just run away, but hold her down with soggy clothes and breeze blocks. Cedrazine, your fever scream me again. Never kisses, or do you ever send a full stop? Do you know where the muffins go? They go along to take your honey. Right down how we build our breakfast down and say, my love, love, love. Please don't go, I love you so, I love you so. Please break my heart.
Ja. Yeah. Fantastisk, fabulerende, flyvende look. Giv dem en kæmpe bifald under betingelser, de aldrig har arbejdet under før. Ja, det er jo fuldstændig vanvittigt. De står stadigvæk herovre bagved. Jeg synes ikke, jeg kunne høre, I klappe af dem. Luk, mine damer og herrer. Vi skal videre med de politiske taler. Vi byder velkommen til byrådsmedlem Daniel Nybo Andersen, De Radikale. Jeg er rigtig glad for at være sammen med jer her i Nørre Sundby i dag. Det er kun fordi Karina Krogstrup desværre måtte melde fra i sidste øjeblik, at jeg får talen, eller jeg får chancen for i dag at tale til jer for første gang. Jeg hedder som nævnt Daniel Nybo Andersen, og jeg er byrådsmedlem for Radikale Venstre. Og Jens Toft Nielsen, jeg kan se, at du stadigvæk står deroppe, og jeg synes, vi skal se på, hvem det er, der kommer tættest på at blive rådmand, men det finder vi ud af om et halvt år. Jeg vil gerne melde mig ind i kampen der. Grundlovsdag, det er jo videreførelsen af en gammel tradition, der jo faktisk har halvrund fødselsdag i dag. 225 år, hvad er det, siger I så? Jo, det er 225 år med folkefester, der begyndte med fejringen af begyndelsen til stavnsbåndets ophævelse i 1788. Grundloven selv, den fylder dog kun 164 år i dag. Men når man er 164 år, så kan man vist godt kalde sig voksen. Men selv en voksen kan have børnesygdomme. Ingen lov er perfekt. Og hvad der var godt for 164 år siden, det kan måske nok tåle en opdatering i dag. Selvom grundloven er blevet ændret nogle ganske få gange siden 1849, så er 3/4 af teksten altså stadigvæk den originale, som den blev formuleret, inden Frederik den 7. underskrev den. 1849. Det er altså 35 år før elpæren blev opfundet. Det er 57 år før det første plastikprodukt, og 64 år før spillefilm med lyd. Men som sagt, der er jo blevet ændret. Den seneste ændring af grundloven, den blev foretaget 8 år før Berlinmuren blev bygget, nemlig Anders Fogh Rasmussens fødeår 1953. Nå, en af de sædvanlige politiske kommentatorer, han kaldte for i år grundlovsdag for en folkelig krammer, som vi går rundt og giver hinanden. Jeg kan godt lide krammer, så selvom kommentaren vist var lidt nedladende men, så vil jeg gerne købe den metafor. For som samfund, der har vi brug for samhørighed, sammenhold og fællesskab. Grundloven, den er mere end nogen anden lov, og det er der god grund til at fejre. Grundloven er også et sted, hvor vores samfunds fælles værdier i høj grad kommer til udtryk. I grundlovens paragraf 66, der står der kort og godt, Folkekirkens forfatning ordnes med lov. Dette løfte mangler vi endnu at holde. Så man kan sige, om noget, så er det i hvert fald et eksempel på et valgløfte, der på den ene side er godt op i årene, men på den anden side stadigvæk er aktuelt. Når man repræsenterer et mindre parti som Radikale Venstre, så kan man under alle omstændigheder kun få sine valgløfter igennem, hvis man kan få andre overtalt til at stemme for det samme. Og det er jo langt fra altid, det kan lade sig gøre. Det gælder i øvrigt også for SF, Jens Toft Nielsen. Et enkelt eksempel på, hvordan at man kan komme med et løfte, og man kan arbejde for det, men det er ikke altid, det bliver til noget. Radikale Venstre, vi arbejder i Nordjylland for, at prisen ikke stiger på kollektiv trafik. Men siden januar 2003, der er prisen på en busbillet i Nordjylland steget med ca. 50%, mens de øvrige forbrugerpriser, de er steget med under det halve. Mange små stigninger over årene gør det dyrere for almindelige mennesker at køre med kollektiv trafik, og det er stik imod vores politik om at få flere til at tage bussen. Derfor har jeg på vegne af Radikale Venstre stemt imod alle stigninger, siden jeg kom i Nordjyllands Trafikselskabs bestyrelse tilbage i 2006. Og hver gang har jeg gjort mig umage for meget konkret at anvise, hvor i budgettet jeg har ment, at man kunne finde de par millioner, det ville koste. Alternativt har Radikale Venstre været parate til at lade kommunerne betale lidt mere til NT, skulle det gå helt galt. Velfungerende og billig kollektiv transport er simpelthen en samfundsforpligtelse over for de mange mennesker, der ikke har adgang til privat bil. Det er for eksempel over halvdelen af borgerne i Aalborg og Sundby by. Derudover er det svar på nogle af de problemer, vi har med miljø og trængsel på vejene. Mit valgløfte, det kan kun blive at kæmpe videre for billigere kollektiv transport, men I bliver nødt til at være det flere, der stemmer på mig, og ikke kun på Jens. For det er ikke alting, jeg kan få igennem, når jeg er alene med mit synspunkt i Aalborg Byråd. Vi er jo valgt for 4 år i gang, og der kan ske meget.
Derfor kan vi jo ikke bare føre kontraktpolitik, hvor vi rammer alt op inden valget. Og kun hvis det står på listen, så kan vi gøre det efter valget. Så kunne vi lige så godt have folkeafstemninger om alting altid. Det forekommer en anelse omfattende. Men vi må jo til enhver tid stå til regnskab for, hvorfor vi gør, som vi gør, i forhold til, hvad vi har sagt i valgkampen. Der er også sket noget i dag. Jeg har lige nået at være omkring de elektroniske medier. Og Venstres formand, Lars Løkke Rasmussen, han erkender i sin grundlovstale i dag, at angående dobbelt statsborgerskab, I ved, den der sag, hvor Lars Løkke var ude i nogle søforklaringer om, hvad det nu var, der var holdninger og synspunkter, og synspunkter til holdninger og til sine standpunkter osv., at der siger han i dag fuldstændig klart, og det skulle han have sagt for lang tid siden, at Venstre har skiftet holdning, standpunkt, synspunkt og position. Ja, Venstre mener i hvert fald noget andet om dobbelt statsborgerskab nu, end vi gjorde før valget. Det er jo en ærlig sag. Man kan blive klogere, der kan komme nye oplysninger osv. Men Lars han erkender også i dag, at Venstre har skiftet holdning med hensyn til styreformen i de store kommuner. Det var to ting. Så begynder man jo at overveje, hvad det er, der motiverer Venstre til at have de holdninger, de har. Venstre, han indrømmer desuden også, at de har skiftet holdning til kørselsafgifter. Så det er altså op på tre ting, som Lars Løkke Rasmussen alene i dag erkender, at de har skiftet holdning til. Nå. Men i dag, der er det jo altså også fars dag. Sidste år på fars grundlovsdag, der gav mine børn mig den retro-landsholdstrøje, jeg har på i dag. Den voksne del af tilhørende mindes måske, at det var på selveste grundlovsdag i 1985, at Danmark vandt 4-2 over Sovjetunionen. I aften er Aalborg så heldig at være værter for venskabskamp mod Georgien. En kamp, der måske endda giver debut til Kasper Kusk. Jeg er klar på tribunen, og det håber jeg også, at mange af jer er. God kamp og fortsat god grundlovsdag. Ja, Daniel, han får også lige en klapsalve på vej op på plads. Så skal vi have endnu en politisk tale, medlem af Folketinget og byrådskandidat Per Clausen fra Enhedslisten. Tag pænt imod ham. Det er jo en af de få fordele, der er, hvis man kommer efter Lars Løkke, så er mikrofonen indstillet efter et almindeligt mands højde. Og det kniber det lidt med her, men jeg prøver at stå på tæer, så går det nok. Det er jo sådan, at i dag, der taler alle om grundlov, demokrati og folkestyre. Det man jo skal huske, det er, at demokrati, grundlov og folkestyre er ikke noget, vi har fået foræret. Det er noget, vi har arbejdet for, det er noget, vi har kæmpet for. Da kongen fik den idé i 1849 at lave en, eller 48, at man i 49 skulle have en demokratisk grundlov, så var det jo ikke bare, fordi han havde fået en god idé, så var det, fordi befolkningen faktisk krævede det. Ja, befolkningen var gået så vidt, at de sagde, at hvis de ikke fik en demokratisk grundlov, så ville de gå i en demonstration mod kongeslottet, og så kunne man ikke vide, hvad der ville ske, hvis de ikke fik deres vilje. Så fik de deres vilje, men dermed var sagen jo ikke på plads. Jeg tror, det var omkring 15% af den voksne befolkning, der havde stemmeret i 1849. Kvinder og arbejdere, folk på offentlig forsørgelse, skulle selvfølgelig ikke have stemmeret. Kun mænd med formue kunne man jo give retten til at bestemme i Danmark. Det forandrede sig. Langsomt, men sikkert har flere og flere fået adgang til at stemme. Vi endte også med i 1901 at komme i den situation, at det lige pludselig var Folketingets flertal, der udpegede statsministeren i stedet for kongen. Det betragter vi nok i dag som en selvfølge, men det skete altså ikke med den demokratiske grundlov, men først langt senere. Men det med demokrati, folkestyre og indflydelse over vores egen hverdag, det er en kamp, der også foregår i dag. Når et stort flertal i Folketinget overgiver magten over Danmarks økonomiske politik til EU i stigende og stigende omfang, uden at spørge danskerne, så er det at undergrave demokratiet, så det er det at tage jeres ret til at bestemme i Danmark fra jer. Og det er selvfølgelig logisk nok, at det gør man uden at spørge, fordi man kunne risikere at få nej, og det er jo ikke så rart, hvis folket viser sig at mene noget andet end magthaverne. Det er samme flertal, der gør det, og det er måske lidt bemærkelsesværdigt, at det er det samme flertal. Vedtog i går også en ny offentlighedslov, som gør det sværere at få aktindsigt og dermed begrænser åbenheden. Begrundelsen det er, at ministerne har brug for et fortroligt arbejdsrum, og så må demokratiet og åbenheden jo lide under det. Det sjove ved det er, eller, og der kommer vi jo så til temaet, det spændende ved det her er, at før valget, der mente Socialdemokraterne, SF og Radikale Venstre, at en fuldstændig identisk lov ville være et frontalangreb på demokratiet og åbenheden i vores samfund, og derfor var man nødt til at forhindre den, der vedtaget. Men knap nok havde man selv sat sig på ministertaboretterne, før man syntes, at det var rigtig godt og fint, at ministerne kunne regere uden unødvendige indblik og indsigt fra offentligheden. Og det er vel et meget godt eksempel på,
at man godt samtidig kan blive en anelse frustreret og utilfreds som borger med det, der sker. Nemlig, at de løfter og de synspunkter, de holdninger, folk har, dem forlader de. Og det synes jeg er rigtig skidt. Det er jo ikke fordi, at man ikke godt må blive klogere. Og jeg har forstået, at Lars Løkke har brugt dagen i dag til at indvige befolkningen i, hvor meget klogere han er blevet. Og det er også udmærket, og det er på tider i hans tilfælde, kan vi ikke få nok af det. Men pointen er jo bare, at der skal være en lille smule sammenhæng i, at man bliver klogere. Det kan jo ikke nytte noget, at man for eksempel siger, at en vækst i den offentlige sektor på 0,8%, det vil føre til, at velfærdsstaten bliver smadret. Og så når man så kommer i regeringsmagten selv, så siger man, at en vækst på 0,4% sikrer velfærden. Det hænger jo ikke sammen. Det kan ikke være udtryk for, at man er blevet klogere. Det kan være udtryk for, at man er blevet dummere, efter min opfattelse. Og det er jo også, dybt problematisk, når man i forhold til de arbejdsløse siger, at vi vil ikke have hjælp af dem, der er blevet klogere. Altså når regeringen for eksempel siger, at vi kan ikke lave om på dagpengereglerne, fordi der er jo flertal imod at lave dem om i Folketinget. Når det ikke passer, fordi Dansk Folkeparti også er blevet klogere. Der er kødannelse af borgerlige politikere, der er blevet klogere. Og det er rigtig godt. Rigtig, rigtig godt. De er blevet klogere. De siger, at nu vil de have lavet dagpengereglerne om. De har fortrudt, at de ødelagde forholdene for de arbejdsløse. Så er der ingen grund til ikke at benytte sig af det flertal. Altså, vi kender politikere og partier i Danmark, der gerne benytter sig af Dansk Folkeparti, når de dummer sig. Skulle vi andre så ikke benytte os af dem, når de bliver klogere? Det synes jeg er ret oplagt. I det taget, så må man vel sige, at det her med at blive klogere er en vigtig ting. I forbindelse med offentlighedsloven, så var det jo sådan, at vi har fået undersøgt, hvad for nogle sager, der ikke var kommet frem, hvis man havde haft den offentlighedslov, som er vedtaget nu. Jeg vil sige, man kan jo ikke være sikker på, at det ikke var kommet frem, fordi nogen kunne jo have lægget det og den slags. Men en af de sager, der ikke var kommet frem, det var det, der førte til, at klimaministeren i sidste uge fik en næse. En udmærket og fortræffelig radikal politiker, der bare havde været lidt uopmærksom og lidt tjusket. Så det fik han så en næse for. Det koster godt nok nogle milliarder kroner, men det er jo store penge, vi snakker om, så det går nok. Pointen er bare den, at der sagde Venstre, at det var den største skandale, Venstres energipolitiske ordfører, den største skandale, han kunne huske i sit 12 år lange tid som energiordfører. Den største skandale, den var altså ikke kommet frem, hvis Venstre havde fået den her lov gennemført tidligere. Det er der skæbnens ironi. Der er en lang, lang række andre sager, der ikke var kommet frem, hvis man har fået den offentlighedslov, som gælder nu. Og det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig problematisk. Ligesom jeg synes, det er lidt problematisk i forhold til Aalborg Byråd, at det tit kan være rigtig, rigtig svært at finde ud af, hvad politikerne de har diskuteret. Fordi diskussionerne foregår på lukkede udvalgsmøder, og hvis de begynder at sige noget på de åbne byrådsmøder, så begynder borgmesteren at skælde dem ud, fordi de skal ikke spille hans tid, han har travlt med at komme videre. Og der tror jeg nok, at nu kommer der også en ny borgmester, så det kan jo være, at tonen bliver lidt blidere, hvad det angår. Men jeg tror da nok, at hvis det er sådan, at Enhedslisten skulle komme i byrådet ved næste valg, og jeg ved godt, der ikke er flere stemmer tilbage, fordi at både de radikale og SF skal have så mange, de kan gå frem, og så er der jo ikke nogen tilbage overhovedet. Men skulle der være en enkelt, der ikke var overbevist endnu, så vil jeg da bare sige, at Enhedslisten i hvert fald sørger for, at man får mere åbenhed, mere diskussion. Og jeg kan i hvert fald love de radikale, at hvis vi får mulighed for at komme i NT's bestyrelse, så vil der være to, der står sammen om, at der ikke skal ske stigninger i den kollektive trafik. Og det er også en god og nyttig ting at huske. Men jeg skal bare sige, at jeg er glad for at have lov til at komme her i dag. Jeg har faktisk boet nede i Bondrupsgade, så jeg er næsten fra Nørresundby. Men det skal man selvfølgelig passe på med at sige, fordi så spørger folk, hvorfor flytter han fra Nørresundby? Hvad er der galt med ham? Det ved jeg ikke, hvad der er galt med mig. Men nu bor jeg så i Vestbyen i stedet for. Der får vi jo sådan en cykelbro og fodgængerbro, så man kan komme direkte fra Vestbyen til Nørresundby. Det bliver en herlig tid, når det sker. Tak for ordet. Tak til Per Clausen. Han får også lige en dobbelt klapsalve på vej ned. Så har vi lige en lille omstilling, før vi skal have det sidste underholdning for i dag. Vi skal have fat i iDrop fra station 10, og der går lige et lille øjeblik. Og skulle der være nogen, der ikke har smagt de fantastiske pølser, så kan man lige nå det endnu. De ligger simpelthen og skriger efter jer alle sammen derovre. Danmarks bedste pølser. Vi har lige lidt reklame igen for vores sponsor, som har gjort det her arrangement muligt. Nørresundby Bank, Føtex Nørresundby, Slagtole, Bøger og Papir, AM Gravering, Eurospar Løvvangen og Marie Louise Blomster i Skorgade. Dem kan I da også godt lige give en klapsalve. Okay.
det tager jeg simpelthen. Intet svar tager jeg simpelthen, ja. Okay. Halløj, Skansen. Jeg har bare... Mit navn er som sagt Eyedrop. Jeg har bare glædet mig enormt meget til at komme og spille for jer. I kan se, hvor heldige, mega heldige vi er med vejret i dag. Det er totalt fedt, når vi skal høre på en masse gode taler. Yes. Jeg tænker, at jeg vil lægge ud med at spille en af mine egne sange. Den her, den hedder Insanity. I've been searching through this dark, lonely night, and I don't know what I should find. I keep my hands in the bucket right, the light keeps shining bright. And it was hard to keep a living for me. Maybe I should come back in my tray. I'm trying so hard to walk in the straight line, giving up before I did even try. I don't know if I'm going insane now, and that would make more sense to me. Please just tell who's the one to blame now. Now, I'll take all the credit right away. Look through the window, turning around, reflecting on the walk of time, fighting again to reclaim my crown. And I could do it just for the right amount of self-esteem. Oh, come on and hide, I need to turn back again. I have to join myself and this, my friend, reaching out to make it come to life. Oh. And I don't know if I'm going insane now. And that would make more sense to me. Please just tell who's the one to blame now. Take all the credit right away. And I don't know if I'm going insane now, and that would make more sense to me. Please just tell who's the one to blame now. I'll take all the credit right away. Tusind tak skal I have. Hold kæft, jeg sidder skævt heroppe. Det var da helt vildt, altså. Okay. Den næste sang, jeg tænker mig at spille for jer, det er faktisk en af de allernyeste sange, jeg har lavet. Den hedder Incognito. Jeg håber, I kan lide det. Scared to ask for a denial. Dirty lungs won't buy me time. Caged in fright of what's to come. All the blue lights wonder if I casting arrow burst, but die and fly. Frozen ground will never be the same. Still being more than me, lost in Samson's shallow pride. Cleansing hands not enough to say the truth is closer now. One may. All the blue lights wonder if I casting arrow burst, but die and fly.
to ask for a denial. Dirty lungs won't buy me time. Cage and fright all wants all to come. Casting arrow past the battalion flame. The frozen ground will never be the same. You're the only one I know to blame. Yeah. Tusind tak skal jeg have. Er der tid til det? Er der tid til sit nummer? Det bliver meget kort, når jeg skynder mig, som jeg hamrer igennem den her. Den bliver dobbelt tempo. Er klar? Okay, den her sang hedder I Natte, kan jeg sige. Og ja, tusind tak, fordi I gider at lytte på mig. Wipe on my flaws, all the thoughts of loss. I made myself to find one explosion of my mind. Orange light burst into glow. Still shows no sign of hope. Oh Lord, goodbye. I see you rising the time. I'll be failing the store. If you force me to part. So much sound that is filling my head. Read between two words, isolating the most. Oh Lord, goodbye. See you rising the time. I'll be failing this door. If you force me to part. The only thing we have is the light. No need to ask of the high. And we all begin to flare. Spies removing the trance. Orange light burst into glow. Still shows no sign of hope. Oh Lord, goodbye. I see you rising the time. I'll be failing this door. If you force me to part. Oh Lord, goodbye. See you rising the time. I'll be failing this door. Oh no. If you force me to part. Du er alt, hvad jeg havde til jer. Tusind tak, fordi I gad at lytte. Jeg synes, I begynder at fedte lidt med klapsalverne. Mine damer og herrer, I Drop, station 10. Giv ham så lige, hvad han har fortjent.